når det ramte spøken på Anatlesket. Men den værste af dem alle, i deres ledere, Bysifer, skræm i vægdom fra huset, gennem at træffe dem med din spøgskyttere. Den er vældig bra, for jeg har opfundet det selv. Men jeg kan ikke sigte så bra længere, og slappheden er ikke, hvor den har været. Jeg tror, at ni er utvalgte for at klare det her. Jeg hoppas virkelig det. Skyt nervøserne, så højt. Varsågod og hoppa.